mennesker ikke mindre end skulle buksere et 2-etages murstenshus rundt på en trillebør, mine damer og herrer. Nu prøver vi at sætte denne lille loppe ned i manegen. Sådan der, han hopper og han danser, og så siger vi skub! Herkules, skub! Skub! Sådan, mine damer og herrer, vær så artig, hvad siger I så? I er velkommen til at give en hånd. Giv ham en stor hånd, mine damer og herrer. Værsgo, sådan. Ja, den er god. Og nu, mine damer og herrer, det er en stor glæde og ære for Batons Loppecirkus at præsentere intet mindre end forestillingsdiva. En stjerne, mine damer og herrer. En lignende danser, rende med aner tilbage til Solkongens hof i 1722. Så skete der desværre, det er en belgisk familie fik blandet sig med familie, så de fik kaviar til fyldte chokolader. Dette gælder også dagens stjerne, linedanserinden Feodora. Hun er blevet afhængig af fyldte chokolader med sherry, mine damer og herrer, og derfor så optræder hun altid med en lille fjer på. Mine damer og herrer, Feodora. Her plejer publikum at udbryde i et stort og sukkende så lad os prøve det, mine damer og herrer. Ja, mine damer og herrer. Og så vil lille Feodora, hun vil nu starte. Lad os se, om vi kan få hende op på linen. Jamen, det kan vi da. Maestro! Mine damer og herrer, Feodora. Så bliver det ikke smukkere. Det bliver ikke mere yndigt, mine damer og herrer. Hvad siger I så, mine damer og herrer? Feodora på vej hen over linen. Hvad der vil svare til 40 meters højde for et menneske, det klarer lille Feodora i et snuptag, mine damer og herrer. Vi siger så tusind tak, inden jeg nu kan sige op til Feodora. Kan se her. Kan vi give Feodora en fin hånd, mine damer og herrer, således. Sådan, ja, det er så fint, så fint, så fint. Og vi går nu videre til sidste nummer, mine damer og herrer. Vi er nu nået frem til det sidste nummer i vores lille cirkusforestilling. Men det er intet mindre end en sensation, mine damer og herrer. Det er nemlig lykkedes os at engagere en tårnspringerloppe, en spansk-mexikansk egerloppe med det klingende navn Maria Carmencita de los Tremos Coneblemos y dos Culerosmos. Jeg vil nu gå i stallen og hente denne lille furvehals. Sådan der. Mine damer og herrer, ole! Maria Carmencita de los Tremos Coneblemos y dos Culerosmos. Sådan. Hun er nu på vippen, mine damer og herrer. Hun er på. Hun går hvileløst frem og tilbage. Hun tager bind for øjnene, mine damer og herrer, udelukkende for deres fornøjelses skyld. Stiller sig ud for enden af vippen. 1, 2, 3. Hey! Upsa. Fang. Så, det er sgu ikke Carmen. Der var hun. Giv Carmen en rigtig stor hånd, mine damer og herrer. Så prøver vi en gang til. Sådan, op med hende. Så er hun der, mine damer og herrer. Og nu står hun ud for hende. 1, 2, 3. Hoppa, mine damer og herrer. Så bliver det ikke større. Og med disse ord, så siger vi tusind tak for denne gang. Og vi håber selvfølgelig, at de vil lægge en lille mønt i hatten, så kan